Et skræddersyet træningsforløb er 5 træninger med dig og din hund sammen med en af vores dedikerede trænere. Og det kan du gøre både på Østjylland og på Vestjylland. Sådan et træningsforløb, hvad kan man egentlig forvente af det? Jamen, det kommer jo an på, hvor du er med din hund. Jeg vil anbefale, at det er, at du starter allerede helt fra valp af, allerede når du får valpen hjem, og så start et forløb. Køb sådan et forløb her med en af trænerne, hvor I kan 5 gange. Hvad er det, der skal til? Du kan lave de 6 basale øvelser, og I kan blive sat rigtig godt ind i det, sådan så det er, at I ikke kommer til at lave de her klassiske fejl. Sådan så man køber ind i et træningsforløb der. Senere, når hunden kommer hen i nogle flere faser og bliver lidt ældre, så kan man tage et nyt træningsforløb, så man kommer videre, hvor er det, man skal hen. Men så har man forlagt hele basis. Hvis nu, at det er, at du kommer i gang med det her, ikke for sent, for der er ikke noget, der er for sent, men et senere tidspunkt, hvor det er, at du egentlig har fået nogle udfordringer med din hund, eller du har lige nogle små nuancer, der lige skal rettes, eller et eller andet, men du ikke lige har kimen til at finde ud af, hey, hvordan er det lige, vi gør det her, så er sådan et træningsforløb også rigtig godt. Fordi det her, det er et spørgsmål om, at vi tager udgangspunkt i dig og din hund og jeres familie, hvordan den ser ud. Vi kan rette op på nogle af de her ting, som og give redskaberne til det. Og nogle gange, så believe it or not, men så er det faktisk så små ting her, der skal laves med din hund, som du ikke lige havde tænkt på, og med dig som familie, eller med jer som familie, hvad er det, der lige skal laves om? Og så bang, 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 så falder tingene i hak. Men man skal bare nogle gange have det vist, hvordan er det, man gør de her ting. Så det er altså til alle jer, som der gerne vil have noget individuel træning 5 gange sammen med en af vores dedikerede trænere, så er I altså rigtig, rigtig velkommen til at booke forløbet her. Og vi vil se vildt meget frem til at få lov og hjælpe jer. Så god fornøjelse.